Hej, i dag skal vi kigge på koncept. I koncept er det spillernes mål at gætte et ord eller nogle vendinger ved at associere nogle af alle de her ikoner med det ord, som nogen prøver at kommunikere til dem. I spillet der bliver man delt op i hold med to på hver, og når det er et holds tur, så skal de trække et af de her kort, og så skal de vælge et af de ord eller vendinger, der står på kortet, og så skal de så ved hjælp af de her brikker sætte dem ud på forskellige ikoner herude, og så skal de få forklaret uden ord, udelukkende med at sætte de her brikker herude til de andre, hvad er det for et ord, de forsøger at kommunikere til dem. De andre, de må gætte det løst, de må bare sige alt muligt, Batman, Superman, hvad ved jeg. Men dem, som sætter de her ikoner ud, altså dem, hvis tur det er, de må ikke sige andet end ja eller nej til de forskellige ord, de gætter. Når så en spiller har gættet ordet eller vendingen, så får spilleren simpelthen de her to sejrspoint og ligger hos sig selv. Og de to spillere, der er på holdet, som har skulle sætte alle brikkerne op her, de får så et point hver. Og så går turen videre til det næste hold af to personer, og så trækker de et nyt kort, og så kører den rundt. Og når man så har kørt rundt, og alle de her, altså der er 12 af dem her, så den er der kørt 12 runder igennem, så er spillet slut, og så går man op og ser, hvem der har fået flest point. Nogle gange kan det jo være lidt svært at få det her kommunikeret ordentligt til de andre. Så kan man vælge på et tidspunkt at sige, vi vil godt have en af de andre spillere til at være med. Kig, hvad ordet er, og prøv at se, om du kan hjælpe dem til at forstå det. Hvis det så lykkes, så får den spiller selvfølgelig også et point. Og hvis det ikke lykkes på noget tidspunkt, ja, så kan man til sidst godt opgive og give turen videre til den anden, men så er der jo ingen point, der bliver delt ud i den runde. Men lad os prøve at kigge på nogle eksempler, og der vil jeg lige zoome lidt ind på det, så I tydeligere kan se de her ikoner. Nu har vi trukket et kort, og I kan se, der er både de blå, de røde og de sorte. Og det er fordi, de her de er nemme, de er svære og de er udfordrende. Og man aftaler på forhånd, hvor er det, man ligesom kaster sig ud i spillet. Og når man starter de første par gange, man spiller spillet, så skal man selvfølgelig vælge de nemme, fordi så kan man komme i gang og forstå, hvordan spillet er. Og her der kan I se, der står Concord, den usynlige mand og radar. Og det kunne være, at jeg og min makker valgte at sige, at vi vil prøve at kommunikere den usynlige mand. Så lad os prøve at kigge, hvordan vi kunne gøre det ved hjælp af alle de ikoner, der er her. For at gøre det hele lidt nemmere, så er der lavet sådan en vejledning til, som siger lidt om, hvad de forskellige ikoner kan tolkes som. Her kan I se, der er for eksempel noget med den blå her, det er en mand, en ægte mand eller noget maskulin, der herover, der er noget med en kone, feminin og en kvinde. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi skal prøve at kommunikere noget med den usynlige mand. Så lad os prøve at gøre det. Vi kigger lige ned på spilbrættet, hvordan man gør det. Det første, jeg gør, det er, at jeg tager det her grønne spørgsmålstegn, som ligesom er det, der siger, det er den, vi starter med. Og så siger jeg, det her, det handler om en mand. Og det er jo fordi, det er den usynlige mand. Så kan man tage nogle af de her grønne brikker og lægge, og det er sådan, når tingene hænger sammen, så holder man det i samme farve. Så siger jeg, det er en fiktiv eller imaginær person. Det er de her, I kan se, det er sådan noget Superman og en havfrue. Det er sådan ligesom for at sige, at det her det er ikke noget, der findes i virkeligheden, så folk ikke tænker på, at det her det skulle være en mand, der findes rigtigt. Hernede i den her ende af brættet, der er alle mulige forskellige farver, og en af de farver, eller hvad man kunne kalde det, er den, der hedder klar eller usynlig. Så nu prøver jeg altså at sige en mand, en fiktiv, som er gennemsigtig eller usynlig her. Nu kan de andre så begynde at gætte, og nu synes jeg jo selv, at det her det er ret godt fundet på, så selvfølgelig gætter man lynhurtigt på, at det er den usynlige mand, som jeg har forsøgt at kommunikere her, og det er jo også rigtigt. Og det betyder så, nu får jeg et point, og min makker får et point, og den, der var hurtigst til at gætte på den usynlige mand, får de her to point. Og så går turen videre til den næste. Lad os prøve at kigge på nogle andre eksempler på, hvordan man kan kommunikere de her forskellige koncepter. Her har nogen trukket et kort, hvor der er de blå heroppe, og der står for eksempel læge. Lad os prøve at se, om ikke vi kan prøve at forklare, hvad en læge er ved hjælp af de her forskellige ikoner. Det første, vi tager udgangspunkt i, det er heroppe, hvor der står noget med arbejde, profession og håndværk. I kan se, der er en gravmand og en eller anden form for advokat måske, og en sygeplejerske eller læge. Så den sætter vi på her. Og vi skal jo have læge frem. Så nu skal vi prøve at sige, nu har vi sagt, det er en profession, men vi skal også prøve at se, om vi kan finde, få det drejet i retning af noget med sundhedsvæsenet. Og hernede er et ikon, som de siger, er medicinsk lægemiddel eller kur, så nu lægger vi den på her. Og nu vil jeg tro, at nu vil folk bare begynde at sige læge, sygeplejerske, alle mulige forskellige. Og til sidst er der en, der var ramte, og så igen bliver pointene delt ud. Men lad os kigge på en, der er lidt sværere. Vi tager en op, og så kigger vi. Så ser vi her. Okay, det kan være, vi tager en i de røde her.
Tommy Lise kunne vi prøve, det her eventyr H.C. Andersen om den her lille, lille bitte pige. Så vi kunne starte med at sige, det er en pige, det er en fiktiv pige, sådan, det er et eller andet eventyr, et eller andet art af den slags. Og så kunne vi måske sige, at hun var meget lille. Og det her år, der har vi en, der hedder, det er en, der er lav. Vi kunne også for at understrege det sige, det er en, der er lille, så det er en, der er både lav og lille. Så det er noget med en fiktiv pige, der er lille. Men okay, det er måske lidt svært helt at gætte det. Så derfor så kan man så ligesom starte med nogle af de her andre og sige, nu går vi videre i konceptet. Så siger vi, okay, vi ved nu, det er en lille pige, som er fiktiv, men vi ved ikke rigtig, hvem det er. Så nu kan vi sige, her, det er sådan noget med litteraturen, og så folk ved, det er en, det er noget fra en anden, en historie eller et eventyr eller et eller andet litteratur. Og så kunne vi for ligesom at hjælpe, så kunne vi sige, at det er, så kan man tage sådan en cool en, så kan man sige, vi vil gerne spore folk lidt ind på, hvor den her historie om den lille pige kommer fra. Så derfor så kunne vi finde på for eksempel at sige, den her over, som er et land eller et sted eller et flag. Og så kunne vi sige, jamen vi tager så hvid og rød, det får ligesom at sige, det rød-hvide flag, så begynder folk måske at gætte på, hvad for et land det kan være, og så kan vi jo håbe på, at de gætter på Danmark. Så hvis de begynder nu at sige, det er noget med en lille pige, det er noget med en historie, noget litteratur, og det kommer fra Danmark, så kan det være, at de vil sige, ah, det må være H.C. Andersen, og har H.C. Andersen skrevet en historie om en lille pige? Ja, det har han. Det er jo Tommy Lise, og så, eller Tommy Liden, og så har vi jo Tommy Lise, og så har vi simpelthen gættet rigtigt. Så det er altså muligt at bruge koncepter og underkoncepter og sådan noget. Og en af de ting, man meget tit bruger, det er, hvis man gerne vil spore folk lidt ind på, hvor kan det her komme fra? Hvis nu man ville sige noget med, hvis det var nu noget med, du kunne det være tyrefægtning eller sådan noget den stil, så ville man måske starte med at sige, at det har noget med et flag at gøre, der er gult og rødt, fordi det har man jo i Spanien for eksempel. Det kan også være, at man gerne vil, hvis det var noget med en cowboy, så kunne det være, at man ville sige, at så er det noget med et flag, der er rødt, blåt og hvidt, for at sige, at det har noget med USA at gøre, og sådan kan man bruge det på forskellige vis. Vejledningen til her er super god. Den giver en masse hints til, hvad er det for nogle ord, de forskellige ikoner kan betyde. Det, som er lidt sjovt ved det her spil, det er faktisk, at når man så har spillet lidt og prøvet at få nogle point og ser, hvem der har vundet, så på et eller andet tidspunkt, så finder man faktisk ud af, at det sjove i det her spil, det er egentlig ikke det med at vinde og få point. Det har jeg i hvert fald oplevet. Det er i virkeligheden bare det der med at gætte de her koncepter, som folk de har. Og så kan man i virkeligheden bare, en kan trække et kort og sige, jeg prøver, nå, den havde vi haft en gang, så kan vi tage en anden en, jeg prøver at kommunikere smølferne, ikke? Og det bliver jo så et eller andet med, det er en fiktiv ting, som er blå, lad os prøve at se det, en fiktiv ting, som er, hvad hedder det, blå og lille, og sådan noget, så kan det være, at folk kan gætte, at det er en smølf. Og så sidder man bare og griner og har det sjovt med at prøve at gætte det. Og i virkeligheden slet ikke bruger det som sådan et spil, hvor nogen vinder, men bare bruger det til at have det sjovt med at sidde og gætte på, hvad er det egentlig folk tænker på, hvad er det, de har gang i med alle de her forskellige ikoner. Så det er sådan, man spiller koncept. Tak fordi I kiggede med. Jeg håber, vi ses en anden gang. Kan I have det godt. Hej hej.